Hvor er vi henne? Det er en skole. Okay. Til Peder Syv-skolens store sal, hvor det er vores desværre sidste forestilling på Rocking Bones. Ja. Midt i stykket, så kommer der en pause, og den skal I bruge på at gå ud i skoleboden, eller det der i hvert fald til daglig er skolebod. Og der kan I købe en lille forfriskning, lidt forfriskning, vodt til game. Game. Alle skal huske at slukke deres mobiltelefoner. De skal slukkes. De skal ikke på lydløs, de skal slukkes, fordi hvis nu de ringer, og de står på lydløs, så går signalet ind i vores lydsystem her. Og så sidder der nogle fyre nede i vores hule dernede, ikke så se, hvor onde de ser ud. De er meget onde. Og de bider meget hårdt. Meget. Det går ud. Når nu vi er færdige med stykket, så har vi en dramabank hernede. Jeg ved ikke, om den også står der i pausen. Det gør den. Det skal den gøre. Det er sådan en rund tynde, hvor I meget gerne vil putte penge i, når nu I kommer gratis ind. I skal. Sådan er det. Også dankort med koder. Hvis I har problemer med at få skrevet pinkoden ned, så finder I bare en af vores teknikere eller en af os, og så skal vi nok få styr på det i en ruf, og det tager ikke mange sekunder. Så er der noget andet. I pausen, der må der gerne ryges, men der skal ryges udenfor. Det er helt udenfor. Der er koldt udenfor, og der er mørkt udenfor, men det skal være udenfor. Det har vi fået strenge ordre på at sige, fordi ellers er der nogle mennesker, som bliver meget, meget sure. Og det er ikke kun dem nede i tårnet nede bagved. I ser så kede ud af det. Nej! Er I glade? Ja! Er I glade? Alle sammen! Det var ikke særlig meget. Det er kun børnene, der er glade. Nej! Er de voksne også glade? Ja! Er I friske på at grine? Ja! Skal det være det sjovt? Ja! Så hygge jer og nyd det! God fornøjelse!
voksne strækker. Rejsen, som skal gøre jer fulde. Medlemmer af bogpladsen Ynglefulde. Det er det tid til at udfordre skæbnen. I er jeres eget ansvar. Jeres liv vil blive lagt i jeres egne hænder. Gør det nu, min søn. Du vil jo nødt til at kaste skarver over os, milde ven. Du har vel ikke en kugle rød, har du? Jo, du får det senere. I bare lige nu, men så behøver du vel ikke at stå for os hver gang, dumme dig, vel? Åh, store mamma. Mambo, den store Chiles. Vi har tid til at gøre det. Den store Chiles ønsker jeg lykke med jer. Jeg er ikke i de voksnes rækker. Ni dyr skal vi fange for 3 dage. Skal bringe tilbage et mægtigt bytte til en stor skib. Brav afsted mod månen, mod solen og skoven og skoven. Ja, det er jo noget særligt at opleve den store en Chivas. Ja, jeg mindes med glæde, at det er jo åben. Stop! I månedsvis har jeg arbejdet på materialer, så du skal gøre turen lækker for jer. Ja. Tag nu den her, for eksempel. Ja. Se, det der. Jeg kalder det en pi og en bue. Fantastisk. Hvad skal man bruge det til? Det skal jeg fortælle dig. Man tager simpelthen pilen og skyder buen afsted. Det er til at skræmme dyr med, så de dør af skræk. Er det til mig? Og se dette. Hej. Ja, fantastisk, ikke? Jeg kalder det en solskål. Ja. I brændende solskin tager man dit rod, så dette ikke bliver varmt. Det er godt, når man er ude og jage hele dagen. Ja. Den er til dig. Værsgo. Ja. Og se dette. Ja. Se dette. Ej. Fantastisk. Jeg kalder det en ske. Man tager den op fra det ene øje, når man er ude og jage. Og skal. Se skarpt i tusmærken. Ja. Den er til dig. Værsgo. Jo, selvfølgelig er det. Det er jo klart, selvfølgelig er det. Det må folk og top kan. Ej, selvfølgelig er jeg lige det. Jeg er så for noget antabus. Ved du sådan noget, man bruger, når man bliver vores bedste og lukker på? Nå, hold! Jeg glemmer alt, hører slet ikke navnet.
nu godt at få sendt dem afsted, hva'? Ja, bogpladsen kunne godt trænge til nogle flere voksne at tage fra. Der er så meget hårdt arbejde at gøre. Ja, hvor ville det dog være rart at få den her med liv, uden at skulle knokle. Tja, men tingene kan jo ikke være anderledes, hva'? Vi må slide og slæbe det, bare for at få en enkelt kop varmt vand. Nå, vi må vel også se at få ryddet op her. Ja, det er utroligt, som den shaman kan svine, når hun har sine ceremonier. Tja, det skal jo til for familiegudderne. Nu, hvor er du? Ja, mor. Det var godt. Du må ikke hjem så langt væk, så jeg ikke kan se dig, hva'? Ja, ja. Nu. Jamen, nej, mor. Ja, nej. De passer også på, ikke? De er så mor. Du har bare lyster. Altså, børn. De bliver da også svære at være. De var ikke ligesom i gamle dage. Ej. Jeg har lige noget, jeg skal fortælle dig. Jeg har noget saftigt klæder. Noget med kød på. Hvad er det? Har du hørt det om Høvding og Stensælger? At de har en affære? Med hvem? Med hinanden. Vi må besøge langvejs fra i den nærmeste fremtid. Ej, jeg du kan godt huske, at min søster Harald blev giftet væk for mange måneder siden med en storhælling på den anden side af den store flod, ikke? Jo, det er rigtigt. De har fået børn, og de kommer og besøger os. Jeg siger dig, jeg er så spændt. Jeg har aldrig nogensinde mødt nogen derovre fra før. Nej, jeg har heller aldrig mødt nogen langvejs fra. Det bliver spændende. Ja, jeg var vel nok heldig, at hun blev giftet væk. Nu har vi jo muligheden for at være fremmede lande. Jo, men man siger jo også, at de er noget underudviklet derovre. Jeg husker nu ikke, at storhøvdingen, der tog min søster, var så underudviklet. Tænk dig, en storhøvding, hvor heldig kan man være? Ja, ikke ligesom Stengasses pige, du ved, som blev solgt som slaver. Det blev meget langt væk. En måneds rejse. Det er det sidste, jeg har hørt. Slavejobbet er vi godt for nogen. Altså, hvis egen har et godt ryg. Ikke ligesom Huxniese. Ej, du knæste også. Sten! Hjem, Sten! Kom og køb friske sten! Gamle sten, der skal fylde! Er du nogen sikker på, at de er helt friske? Ja, selvfølgelig er de friske. Du får mig bedre kvalitet nogen sted. Ja, for vores mand er meget kritisk med kvalitet. Man skal hele tiden være om sig. Ja, jeg siger dig. Vi skal nemlig lave en ny økse. Vi er meget afhængige af en god økse. Du er selvfølgelig ikke en sten. Ingen i skoven, men ej, intet er for godt til ham. Se den her. Den er ikke gør det. Den har også lige den rigtige farve. Sort. Ja, det er lidt for træft i vand. Skal den pakke ind? Ja, vi gør det også komme med en gave. Nu skal vi ikke gå på opdag. Ej, jo. Ej, lad os lege en lille sten. Stop!
lille lamsebindby. Jo, jeg skal nok love at trille en tårer, når jeg sætter mine tænder i din samtlige køn. En lyksalighedens tårer, inden jeg får en ordentlig mad. To lækre grise, jeg tager med hjem for at spise. Åh, jeg bliver så poetisk. Skam i livet. Skam? Jo, jeg skammer mig, skammer op af sig sådan. Små mennesker, I tror, I kan snakke fanden i øre af. Og så skal vi godt af med det. Det kan I ikke, for når der ikke er flere ord, så bliver I spist. Nuut? Nuut, hvor er du? Åh, min Gud, i Nuut! Nuut? Åh, åh. Hvad er det, Pater? Femmer! De... Det er min hale! Jeg gemmer på noget. Få ham væk! Få ham væk! Få ham væk! Få ham væk! Nej, vi skal ikke have det der! Er du okay? Ja, mor, der skete ikke noget. Det er noget, jeg gør. Er du okay, mor? Det er da forfærdeligt. Tænk, hvad den udkurs gjort her. Det her er meget alvorligt. Vi bør gøre til høvdingen med det samme. Hvorfor gør den? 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 Hvor
leder, og jeg er første ret. Giv mig byttet. Som leder har jeg første ret. Hvad sætter du op imod mig? Nå, bliver det til noget? Lusk, du er identisk som fører. Vi er en usset flok. Nogle skrav, som ikke engang kan finde ud af at fange nogle små møgunger. Og det eneste, vi får ud af det, er det der. En pinde mad, en peanuts. Skaff os noget kød, nu! Ja, jeg vil have bøfkød, og det skal være nu. Ja, jeg er også træt af gamle rødder og sure rønnebær. Skaff os noget kød, nu! Skaff os noget kød! Skaff os noget kød! Skal... Nej, jeg gider ikke høre på jer! I må ikke lide at lyde med selv. Skaff jer noget kød, hvis jeg står som der. Så kommer nogle idéer, hvis du er så klog. Tænk dig ikke nok. En flok pivehoveder. Men hvis I så er færdige med at stykke ring, så kom til sagen. Det er det her. Det er det her, lille Lunds. Jeg vil vise, hvor vores helt snart skal vinde. Ja, okay. Så må vi skaffe os masser af kød og et godt sted at bo. Og hvor skulle det være? Der. På Mælskebopladsen! Ja! Jamen, du ved, hvordan det gik sidste, når du løb på bopladsen? Ja! Jeg blev hårdt, så jeg hårdt kamp på menneskene. Jeg blev der valgt til alle sider, så kød jeg mister, hvorfor jeg ville på mig! Hvorfor ville I sådan her? Det var mest sten og ben, at de havde stumper, der fløj. Ja, hvad så før? Var jeg måske ikke lige ved at skaffe os to møger menneskestejler? Jeg havde dem! Hvis ikke det er, at jeg er så heldig, så vi har en menneskekød på bordet i aften. Ja, men ved du hvad? Du fik snippet så op i stedet, var I? Hvad så med den gang, jeg blev menneske ihjel? Hallo! Det var dødt i forvejen. Det var ved en begravelse. Hvor ved du nok det fra? Så vidt jeg ved, har det heller ikke lykkes os at fange en kylling heller. Men nu skal jeg være. Jeg har en plan. En genial plan. Ja, vi klæder os ud som får. Jeg træder jo ligesom brød før. Yeah.
sidst, men hvad ved du egentlig? Der må bygges om i langhuset, jeg fryser! Jamen, hvad kan jeg ikke lave op på? Du må være tættere hos din mand. Vi har jo snakket om før det her. Ikke efter det, han har gjort! Rabumba, du skal og må stå ved siden af din mand. Og ikke konen. Det kan du hverken være bekendt over for din mand eller for konen. Typisk med her på Jerry.
Martin, der var ikke styr på en skid, ja, det var ikke, Måns. Shhh! Er der nogen her, der hedder Hyden, eller hvad? Vi skulle snakke med en, der hedder Hyden, ikke? Og vi er sådan ligesom rejst helt over på fastlandet over. Og vi er ved at løbe tør for brød. Hippie. Ja. Nu skulle det på tide, jeg tror, det er hjerne herovre. Og her gær, og det er hane. Er der noget i brød? Hvad har du? Hold op, hun nækser lidt kvik, hva'? Er der noget i brød? Brød. Så. Jeg vil bare glæde mig her. Hjertelig, rigtig hjertelig velkommen til bopladsen Ynglebryd. Jeg er høvding her på bopladsen. Tak skal du have. Boplads. Ja. Kan du det her en boplads? Ja. Nej, du gør den her. Nej. Gør den her. Nej. Ej, men du er mega noller, men det her er ikke en boplads. Men altså derfra, hvor vi kommer, ikke op? Altså der er hynderne, ikke op? De når altså helt op til skyerne, ikke op? Gør de? Vores høvding, han var så bred, han var så høj, han siger det bare. Det er han i hvert fald. Som slægtninge til Hyben, så vil få plads her og bo os inde, og vi vil gøre alt, hvad vi kan for at gøre. Den der sker i det andet der. Kæse køler ned, men det er ikke fordi, det er verdensundergang, eller hvad? Ja, det er et vigtigt middel i vores kamp mod ulvene. Tag du ulve? Ej, du gør det nej, men du gør det nej igen, mand. Det er helt vildt. Altså, for det første, det der karnevalgskostyme, der holder ikke mere, men altså, ulve, mand. Altså, derfor, når vi kommer op, så står vi altså ulvemølle bare nævnt. Ej, hvordan gør I det? Men der gør de bare sådan en her lige bag, og så flot skin. Ja, men der var sådan en her bag, og så blev det skinnet af, vi også gav til min mor. Hun blev helt vildt glad for det. Shiva, så send os dette tegn, og disse to fremmede til at hjælpe os. Jamen i så fald, så er det jo en glædens dag. Lad os have det bedste! Hey! Ja, kom så! Vi skal ud og feste, kom så! Ja, nu skal jeg vise vores kone. Det her er mine to børn. Det her er Lut, og det her er Siv. Goddag, goddag, det er Lut, og her er Gerd, det er Hane. Ej, helt ærligt, hvor er det ikke sagde en stor, det er du altså ikke. Ej, hvad er det for nogle nøglemalerier, men vi holder det ikke meter? Altså derfra, hvor vi kommer, og det er det. Ah, jeg skal væk i de to. Ja, selvfølgelig.
De må kunne bruges til noget. Ja, selvfølgelig. Ja, ja, jeg tænkte det nok. Disse materialer, de kan vækkes ind nu. Ah, vi kunne rigtig godt få at bemærke, hva'? Nej. Vi kan ikke tillade os med at sløve, når den store Shivas har velsignet os med den store egenskab, der skulle opfinde til. Altså, husk på, den store Shivas visdom åbenbares disse, vi at disse opfindelser ikke. Ja, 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 ja. Kan du give mig et eksempel? Ja. Ja. Og så, nej, hvad lavede I? Du sagde, at vi skulle tage den. Det var ikke det, jeg mente. Hvad mente du så? Ja, hvad mente du så? Altså, det jeg mente var, at vi skulle prøve at se på den. Jeg vil bruge den til som eksempel, ikke? Eksempel på hvad? Ja, eksempel på hvad? Ja, eksempel på hvad jeg har opfundet. Den store evne, jeg har fået fra den store Shivas. Altså, lad mig vise jer et eksempel. Ja. Giv mig regn og solskålbrok. Hvad er en solskål? Ja! Hvad er en solskål? Er du sikker på, at vi overhovedet har sådan en solskål? Ja, selvfølgelig er det. Altså, det var den skål, jeg gav til Okinok og lige og Siver. Det er du også, ikke? Den gav du jo væk. Ja, den gav du jo væk. Ved I ikke, at enhver god opfinder altid laver to eksemplarer af den selv samme opfindelse? Tænk dig af, at den ene skulle blive væk. Altså, de fik den ene, og den anden har lige her. Ja, lige her. Simpelthen genial. En solskål. I kan jo spørge, hvorfor den er så genial. Nej, det gider vi i hvert fald ikke. Nej, det gider vi ikke. Hvorfor ikke det? Du sagde, vi kunne spørge, ikke at vi skulle. Ja, du sagde, vi kunne spørge, ikke at vi skulle. Spørg! Okay, hvorfor er den så genial? Okay, hvorfor er den så genial? Det er genial, simpelthen. Fordi den er så enkel. Altså, solen skinner, og himlen er blå, og når det er varmt, så begynder ens hoved at koge. Ja, netop. Og denne her, at hovedet det bliver for varmt. Altså, man kan godt høre, at det ikke er jer, der overfører den dybe tallerken med. Nej, det har vi ikke. Nej, det har vi ikke. Vi ved ikke engang, hvad det er for noget. Det ved jeg ikke engang selv. Det kunne være, at man skulle opfinde en. Ja, jeg må opfinde en. Hvad kunne det være? Jo, selvfølgelig. En stor, firkantet beholder. Sådan en fod gang i en fod. Hvad kunne vi prøve at bide den? Tænke. Jo, selvfølgelig. Bæverfin. Ja, bæverfin. Hvordan ville det byde, hvis du skulle spørge? Gider du række mig en dybe til at lave en bæverfin? Hvad synes du? Jo, det lyder godt. Jo! Jo, det lyder meget godt. Det lyder lige så godt som alt andet. Ja. Jeg er straks kommet i gang. Hvis I henter noget lær og nogle form. Ja, ja. Ja, vi skal bruge lær og form. Ja, lær og form. Vent lige lidt. Hvis du henter lær og form, så bliver jeg her i mellemtiden og hjælper. Ej, jeg sagde det først. Jeg sagde det anden. Ej, et. Jeg er yngst. Er du født først? Jeg blev født sidst. Min far lugter. Min mor lugter værre. Jeg er mere fnat end dig. Okay, stop om det. Sten. Sten. Ah, jeg står med at vente, du fastet. Svendt, du er ikke til noget. Jeg må opfinde noget, der er bedre end de idioter. Ja. Thank you.
fire unge jægeraspiranter fra professor hjem. Den er i stand til på magisk vis at skræmme skovens dyr. Den er godt nok greb. Ja, den er godt nok greb. Ja, bare fordi man kan se din skidige hitten. Forsynet har bestemt, at de to fremme og vores jægeraspiranter skal sendes ud i skoven og vinde slaget mod ulven en gang for alle. Men før det er det din opgave at løse den magiske tings gåde. Jeg har en anelse om, at det ikke er på vores civilisation. Du kan trykke stor med mig, vores store shaman. Husk! Vi skal have den med sig i morgen tydelig inden solen står. Jeg skal nok have den klar. Stol på mig, shaman. Jeg skal nok finde ud af, hvad det er. Tidligere, jeg vil træde tilbage til min hytte. Lad mig hermed velsigne dig med Shivas heldige spøs. Hold da! Så fik du også dit ordentlige blad. Kom her, kom her, kom her! Nu straks finder ud af, hvad det er. Vi må lægge hovedet i blod og virkelig tænke os om. Ja. Skal vi hente Karl? Ja, skal vi hente Karl? Ja, gør bare det. Gør jeg bare det. Jamen, du sagde, vi skulle lægge hovedet i blod. Ja, ja, du sagde. Men man kan da ikke tage hovedet af. Læg det ned i din kar, kan man det, Bob? Hvorfor skal man hellere sige det? Hæv nu det kar! Skal jeg? Det var da dig, der sagde det! Okay, vi står om det. Sten. Mærkelig materiale. Det ligner slet ikke noget, jeg har set før. Måske alligevel. Og dog, det kan godt være. Underlige tegn, der er på. Rundt der. Et billede af en figur. Selvfølgelig. Men den var det. Intet mindre. Jeg må straks have fat i en hemmelig brødder. Ja. Kom her. Straks have fat i en hemmelig brødder. Og for guds skyld, er på. Ja. Det er meget mystisk, det her. Men hvis min teori er rigtig, er det simpelthen en sensation. Den hemmelige beholder indeholder mystiske ting, som vi ikke kender til. Og indtil vi kender deres funktion, må vi blive ved med at holde det i himlen. Altså, se her. Han er flot. Se her. Det er noget materiale. Eller mennesker. Eller menneskelige væsner. Jonkos mærkelige ting. Også underligt klædt. Gud, se der! Personen der bruger denne som drikkebeholder. Og der er brunlig væske i. Det er meget mystisk. Selvfølgelig, intet mindre. Det er jo klart, der er simpelthen blevet en civilisation her på jorden. Længe for os. Ja, smør bonk. Hvis der er jo mennesker, hvor er de så henne nu? Ja, hvor er de så henne nu? Det er rigtigt. Hvor er de så henne nu? Det er godt, I kan tænke for en gang skyld. Altså, hvordan kan sådan en situation bare forsvinde? Altså, der er intet svar. Måske et stjernenedslag, eller et meteorregn, eller en naturkatastrofe, eller en tredje stikning. Der er intet svar. Men vi må søge. Ja, vi må søge. Og disse fund, de vil hjælpe os i vores søgen. Og måske en dag, så står vi med svaret. Ja. Nå. Jeg skulle finde ud af den her tings magiske funktion. Altså, vi kan se, at personen der bruger den som drikkebeholder. Og der er brugelig væske i. Jo, selvfølgelig. Det er jo soleklart. Intet mindre. Bom, tok. Kom her. Nu virkelig arbejde. Ja. Thank you.
nogle ting kan tilføre til misforståelser. De har jo trods alt også hårde bogpladses blod i sig, så tror du ikke nok, det skal komme til at ordne sig selv? Altså, du kan også prøve at snakke med hyben om det. Du ved jo, hvor lidt ballade jeg vil have angående sådan nogle sager. Jeg kan godt sige dig, uanset hvor meget bytte de har med hjem, at de kommer hjem fra jagten, så skal de sendes hjem, hvor de kommer fra. Er det ikke meget for langt? Lad os nu se. Lad os nu se. Hvor meget mand er du? Du er høvding. Du er ansat til at tage beslutninger til bogpladsens bedste. Det gør det også hele tiden. Jamen, så gør det nu! Okay. Jeg har taget en beslutning. Godt. Hvad har du så besluttet? Jeg har besluttet mig for ikke at gøre noget. Og jeg har også besluttet mig for at se tiden an. Ja, jeg ved godt, at min bestemmelse er ikke til gavn for alle, men sådan er det bare. Jeg er høvding og dermed basta. Jeg ved til gengæld også, at jeg er mit ansvar bevidst, og at min beslutning tager jeg til bogpladsens fælles bedste. Altså med jacken. Det er rig dig, Røv, det siger jeg dig. Du ender med at blive meget upopulær, hvis du ikke kan opretholde roen i lejren. Hvad mener du? Er ikke god nok? Det er også så svært, når alle skal lave konflikter med hinanden og skændes og alt muligt hele tiden. Det er håbløst det hele. Nå for pokker! Du er jo yndelig at høre på. Jeg kan godt sige dig, hvis du vil kalde mig for din kone, så skal du til at tage dig gevaldigt sammen. Nu skal jeg sige dig et par ting, for jeg gider ikke. Det er forfærdeligt. Du må hjælpe os. Hjælpe hyben. Jamen kære hyben dog, hvad er der galt? Alt er galt. Det er ham Heine. Han råber og beklager sig hele tiden. Jeg prøver virkelig at gøre mit bedste for at være en god valg inden for min slægtning. Men der er bare ingenting, som er godt nok til ham. Tænk nu, hvis min søster hører, at jeg ikke har behandlet hendes børn ordentligt. Hvad vil hun ikke tænke? Rolig nu, hyben. Du må ikke tro, du ikke er god nok, for det er du i hvert fald. Stop! Kan du se, der er noget galt? De smadrer hele lejren! Ja, jeg er altså også bekymret for børnene. Ham Heine har vist en meget dårlig indflydelse på dem. Altså, det er det. Jamen, så kommer hun den her, og så får han sådan en over nakken. Så gør han en spring skade. Du må ikke slå mig i hovedet, det der herre nøller, mand! Det skal være nu, jeg skal.
sikker på, at, at alting nok skal ordne sig. Det tør jeg også, Heine. Det er bare så utænkeligt, det kan jeg godt sige. Ved du hvad, det her i går virkelig ikke gør det. Derfra, hvor vi kommer i går, der vores høvding kan være afbrød selv, og der vågner man aldrig op på toppen af, det kan jeg godt love dig. Utænkeligt, siger jeg det bare. Nej, og så kommer den der mega kig til en karnevalsfigur. Det ser jeg bare, det holder alt mere. Utænkeligt er det bare, siger jeg til dig. Jeg synes, du skal prøve at tage lidt venner til folk en gang imellem. Det hører jeg altså også, Heine. Åh, forsyn! Og den store skib! Jeg har løst skåden! Hvor magisk opfinder har løst skåden? Men samtidig har jeg opfundet en kraft talisman til min hele hjerte på jeres vej. Slå dyr ihjel med bare et rødsyn. Ja, det er korrekt. Jeg har fremført i flæsket.
Og så blandede jeg det. Nogle svolvende i væsker. Og en spids cognac. Og voilà! En drink, som er så frygtindgivende, at, som sagt, ulden tisse i bukserne. Det er fantastisk. Du må fortælle mig noget mere, mens vi går. Det skal jeg gøre. Så en lille smule. Det er faktisk meget godt.
vi måske skal noget til det barn? Eller bare fik din mor nu? Altså, jeg tror, at vi måske skulle have en lille pause, så vi lige kunne få samlet tankerne. Jo, så det tror vi var en rigtig god idé, så. Jeg tror, at det er færdigt, det bliver som en god idé. God, Heine. Ja, lad os se det, når vi finder ulvene. Åh, yes!
snart færdige, så vi kan komme videre, eller skal I lige ud og danse lidt først? Ja, det skal I! Det skal I i hvert fald! Ja, det skal I! Fordi så er meget mere til alle os andre! Ikke næsvis! Jeg vælger først! Er det her jeres held, hva? Jeg tror, jeg spiser ham først, inden hans krop er i fem mester som hun var. Hvad skal det komme? Hjælp mig til flokken. Jeg tænkte, det vil jeg tænke jer. Nej, folkens, man skal ikke komme derfra, for vi kommer. Vi gifter alle muligt. Vi er ikke modige lige nu. Yeah.
sige. Ja, altså, hvis det skulle stå til os, altså, det vil sige, ja. Ja, lad os bare sige, at vi kom på bedre tanker, at et fællesskab for alle parter ville være bedre. Ja, vi var trætte af for at banke hele tiden. Det vil sige, Nej, se! Se! Se der! Se der, der vil sige, der er en stor tyde! Ja. Ja, det er der mad, der er drikke. Det er tid til at gå til bords. Alt det, som man lige har løg, det har virkelig givet mig en ordentlig appetit. Som lavede den magiske drik, der har forårsaget denne nye fred med vores ulve. Ja, det er korrekt. Var det dig, der lavede den drik? Ja, det var det jo nok en lille smule. Du vil måske prøvesmagte den for mig. Ja, det var det vist nok en lille smule. Nå, ja. Jeg kan fortælle dig, du kan være ganske rolig. Jeg tror, de små ulve venner sig vil sætte pris på det, du ved. Ja, det var også sådan. Nå. Ja, nu står nyheder. Bonk, tonk. Ja. Fra vende! Se! Nej! Jeg har opfundet den dybe tallerken! Genialt, ikke? Ja, fantastisk. Ja. Jeg tænkte, at det måske kunne bruges til bæverfedt. Ja, bæverfedt! Ja, bæverfedt! Ja, bæverfedt! Ja, ja, gud. Men eftersom du er vores store høvding, så tænkte jeg, at du måske havde en bedre idé. Jeg er for sulten lige nu til at tænke på sådan noget der. Det er en glædens dag, lad os have det feste! Good night.
Der er ingen, der skal bilde mig ind, at nutidens ungdom er hverken sløve, uengagerede, egoistiske eller på anden måde negative, som man så tit hører om. Tro mig, vi arbejder med unge hver dag. Sådan en forestilling som denne her, vi har set de sidste fire aftener her på scenen, den er nemlig skabt på baggrund af sammenhold, vedholdenhed, flid og stort engagement. Men vi vil også godt se nogle andre unge heroppe på scenen. Vi vil gerne se dem, der har stået bag ved Lyd og Lys, og det har ungdomsskolens bagehold Star Crew. Dem vil vi gerne se heroppe sammen med deres lærer, Carsten Flyden Dejnevold. Og dem skal I give en stor hånd igen. De er virkelig fantastiske. Og den smukke dame her, der kommer overrækket lidt vin, det er næstformand i ungdomsskolebestyrelsen, Anne Mau. Og jeg vil på vegne af drammeholdet også sige stor tak til bagholdet, så derfor får de også en lille rose med i købet. Og også. Tak for hjælpen. Så vil vi gerne se Mia Peter og Marie Brønd til at fremme. Mia og Marie, de har stået for koreografi og dans i forbindelse med den her forestilling. Jeg har lov til at sige tak til showdance-lærerne, Mia Peter og Maria Brønd, fordi de gad at vrikke lidt med deres små på bord. Så de får også en lille blomst. Og så skal vi have Ellen Jensen frem. Ellen Jensen har stået for scenografien i forbindelse med den her forestilling. Og Nina Fischer og Henrik Lefebvre, vil vi også godt se her. Nina og Henrik, de har stået for kostymerne. Jeg vil en gang til gerne have lov til at sige tak til Nina og Henrik for de har hjulpet med kostymerne, så vi kommer til at se så yndige ud. De får også en lille blomst med på vejen. Og Ellens lille gave, den får hun senere. Ditte Nielsen vil vi også godt se her. Ditte har stået for sminkningen. Hun holder sig normalt meget i baggrunden. Jeg vil også sige mange gange tak, fordi du gad at sminke os, Ditte. Vi ser jo så yndige ud, og jeg ved mig fortælle, at folk også synes, vi ser rigtig yndige ud. Så mange tak. Og så har der jo ikke mindst været en musikdel i den her afdeling. Tine Jørgensen har stået for sanginstruktion af de fleste af korarrangementerne. Du var her frem, Tine. Selv der er kigget derude. Hov, du skal ikke løbe helt væk. Tusind tak, Tine, fordi du gad at få disse unge damer til at lyde godt og svømme godt. Og så har der været et band. De hedder ikke Broken Bones, men Bad Bones. Dem vil vi godt se heroppe også. Nikolaj, som samtidig har været komponist, og ham så I jo flere sammenhænge.
Vi har Lars på guitar, Rasmus på bas og Johnny på trommer. Giv med hånd. Ja, man må sige, I klarede det rigtig godt med musikken. Det er bare noller. Så vil vi gerne se stykkets instruktør, Uwe Jacobsen. Og han skal have en meget stor hånd. Af dramaholdet sig mange tak, Uwe, fordi du gad at holde os ud i et godt stykke tid nu her, siden efteråret. Og du... Ah, okay, der er for noget. Tusind tak, fordi du gad at have med os at gøre. Og endelig så har vi jo stykkes idémand, manuskriptforfatter og manden, der ligesom har svævet over vandet og koordineret det hele, det er Bjarne Nielsen. Kæmpe tak, fordi du har gad at bruge din historie sammen til os. Vi kunne fremføre her for de pragtfulde mennesker. Tak. Som sidste år er samtlige personer, der har haft med den her forestilling at gøre, det gælder også lærerne, nuværende eller tidligere elever i Ramsø Ungdomsskole. Ånden bæres videre. Det er vi selvfølgelig glade for og stolte af. Og til jer publikum, tak for opbakningen, tak for i aften. Er rigtig god at have.
Bjarne og jeg sammen med nogle stykker flere skal have fjernet alt det.
ikke hive den derud, og så kom traileren derovre i stedet for. Nej, det er hej. Det er lidt svært, men jeg skal nok gøre den så langt. Ja, vi skal ikke flytte hegnet der. Vi skal bare flytte i et kvarter. Ja, det gør vi. Vi flytter hegnet i bare. Jeg må sige det sådan, at jeg ved det godt, men det er for sent nu, men er det for sent? Nå, venner, så skal I til det. Åh, det er svært. Mm. Hvad siger I? Jamen altså, jeg tror, jeg vil lade pigerne, fordi jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal sige her. Altså, jeg vil jo gerne have ham lidt deroppe. Ja, det synes jeg også. Du kan godt tage en højde, det behøver ikke være hemmeligt. Okay. Nej, det er ikke hemmeligt. Jeg vil godt have ham lidt deroppe. Ja. Men jeg synes, vi skal bibeholde de to måske i førerpositioner, og så igen, put det, som vi tror folk... Ja. Lægger pris ja. På, ikke? Det er det. Så, så kommer man til at se sådan noget ud, men det er jo sindssygt svært. Ja. Så. Men det kan man aldrig få vide. Det kan man aldrig få vide, før vi kommer resultatet efter TV-avisen. Nu skal I møde aftenens sidste solist. Han hedder Jakob Sveistrup, og når han ikke arbejder... Lyser
steder. Jeg standser, jeg ser, og jeg mærker varmen. Solen den varmer min krop. Jeg glemmer alt højst af det. Yeah.
dish, bama da ka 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 dish. Jeg lever under jorden helt i mørket, det er fedt, og jeg kan lide det sådan, alt her omkring er mit. Jeg har det rigtig godt, og jeg andre har det skidt, og mine øjne laver stråler jo mere du har lidt. For jeg er den der render i min egen rendesten. Jeg er lige glad med hvad det er for en, og jeg har hverken bil eller nogen form for hus. Det eneste jeg savner er en hel masse hus. Energi. Og du kan aldrig vide, når det hele det er forbi. Jeg tager din familie og den grimme oldemor, og alle laver tønd i både syd og i nord. Helt i også vis, at jeg født rigtig led. Glemte jeg og fik jeg sagt, at jeg er fed. Jeg tror måske, at jeg vil hente dig en mutter. Skal vi sige 10 minutter? Alene om alting, alene om sig selv. Hvorfor skulle man overlade noget til en anden? Nej, vel, nej. Det bedste i verden er at stole på sig selv. Det er det vel.
trummer, lille jeg bliver alt det fis. Alt det fis. Og pladersnakken holder jeg op. De røver nøgler, jeg siger stop. Det er nok.